Hej. Hej. Nej, det får resten for rummet sammen til ups. Nej, men jeg siger det alligevel. Jeg siger det jo altid alligevel. Så. Og vi spiller Drunken Wrestlers game. Altså, nu ved vi aldrig, om Robin Sams kommer til at se den her, men hvis I påstår, at vi stjæler, så vil vi meget gerne undskylde. Og det var et uheld. Hvis vi kommer så vidt, så er vi villige til at betale for at få lov til at sige, for at komme til at sige det. Jeg skulle der bare ud af banen. Ja. Jeg er den blå, og han er den røde. Og I kan jo som sagt se pointene. Som ikke skal stå sådan der, vel? Jo. Nej. Så skal de stå. Det er du helt ret i. Jeg skal have højere point. Woohoo! Bitch. Nej. Og ja, vi vil meget gerne have at vide, hvis I ved, hvad sprog det her er. Ja, altså er det russisk, eller er det fransk, eller er det og vi har hentet lidt svensk? Eller? Og vi har hentet lidt slik, inden vi gik i gang. Lidt lækkert. Ja. Hans hjerne begyndte at gå i stå, så vi bliver nødt til at hælde noget sukker i ham. Ja. Bare lige for at være ond og sige sådan noget, ikke? Jeg synes bare, det er sjovt at slå ham. Så slog jeg dig igen. Og man skal have 5 point, så jeg fører. Rimelig stort. Lidt for stort! Gå væk. Du skal fandme ikke tage mig på patterne. Nej. Undskyld sproget, jeg har det mest perverse drenge i min skole. Og min papbror, han er også pervers. Det er ham, der sidder ved sådan noget, men vi er ikke kærester eller søskende. Jo, vi er søskende. Vi er ikke kærester eller sådan noget. Så når jeg vandt. Vi spiller lige en kamp til det her. En kamp til for at se, om vi kan få det til at blive uafgjort, eller hvad vi kan få det til. Det tror jeg nu ikke. Nej. Vi må lige pause et øjeblik.